fuck skal vi sælge ved henne? Det er bare op ved det der Green Elevator der. Det er op hvor du jeg ved ikke engang om du kørte derop lige før. Det er der ved hvad hedder det når du kører den anden vej. Når du kører op ad den vej at du kører lige nu, så drejer du til venstre derop og så kan du komme til Green Elevator. ja. Og jeg fuck skal jeg lige få mit spil det lag og sådan en bedre smule når jeg slår lys til. Og fuck er der nu Green Elevator der? Det er når du kører op ad den lille vej du lige har kørt på, så drejer du til venstre. Og så følger du bare vejen hele vejen op. Hvor man kan se det på en? 9. Tryk 9. Jo, det er dejligt. Det er dejligt. What? Nå, jeg skulle lige til at sige, hvorfor virker min spejl ikke. Ej, hvor trist. Hvad laver du? Jeg kan ikke få den til at koble på. Kommer lige ned og henter en, hvad hedder det, hav? Nej, det kan jeg bare gøre bagefter. Jeg kan bare sælge lortet. En hav? Vi skal bruge den jo. Til? Ja, skulle vi ikke have noget høst inde ved siden af, så vi kan tjene lidt ekstra penge? Jo. Jeg har faktisk glemt at købe en motorsav. Som det vigtigste, når der er... Købe noget større. Jeg har lige købt noget større. Already Jeg sagde dem, hvor man bare skal køre med den. Yeah. Så skal vi bare købe den, og så er der såsæt i, og der er hele pisset i, og hav, og hvad fanden med jer. Sådan der. Jeg kan ikke se en ski. Ej, ja. Det er helt op til den her grain ting. Hvad for noget? Så er vi af med det. Ej, den her traktor er virkelig glad for at køre med sådan en stor vogn på. Ja, whatever. Jamen, jeg kommer lige op en gang. Det kunne måske godt være, at jeg skulle sælge den ene af de her traktorer her, så købe en større en. Den her Bette Deutsche, den, den har det ikke så godt. Jeg sælger den grader med. Den der lortevogn der, den kan godt... ej, beholder vi lige til højt. Jeg ved hvad jeg kører med den lige nu. Du kører med normal, bare normal høje. Eller hvide hedder det. Hvor er der bag? Der er en tom, tror jeg. Ej, det er dyrt. Ej, men det var da træls. Jeg gør det op, fordi jeg holder fyldt på. Ja, jeg kunne godt se det. Pis, mand, så har jeg lige solgt en traktor, vi skulle bruge. Hvad fanden kan jeg så sælge? Kan jeg ikke bare ud med den der? Kan du ikke lige frakoble din vogn? Hvad der? Kan du ikke lige gøre det? Den er fyldt. Bare gør det. Jeg kan lige op og sætte det her, så gør det. Nej, fordi jeg kan bare sælge selve vognen, og så komme op med en bedre traktor, hvor vi får både prisen for det der du sælger. Kan jeg ikke lige så godt lige køre det her? Jo, så gør jeg det. Hvis du kører bedre traktor end sådan den her, så er du jo lige sådan noget frontlæsser hvad helvede det. Ja, men jeg køber en enkelt. Kan du så købe en ny vogn også? Det er lidt bedre. Ja, jeg har købt en ny vogn, jeg vil bare sælge den der. Kan du ikke lige frakoble den der? Jeg kører lige op med den her hurtigt. Bare frakoble, for fanden, bare! Jeg er nærmest op, Jacob. Ah, okay. Jeg har jo ingen idé om, hvad mængde af penge vi har. Vi har omkring 80.000. Hvad?
ikke? Vi har lige fået 91.000, så selv ja, du Du frakører. har selv traktor. Ej, fordi så har vi ikke nogen traktor at køre med. Hvad? Så har vi ikke nogen traktor at køre med. Skal jeg bare tage den? Hvorfor fuck kan vi ikke få fat i nogle traktorer, der kan køre? Jeg skal bruge 142.000. Hvorfor lader Skal det? vi få lidt mere køre i, eller? Jeg skal lige ned til... Hvad hedder det? Eller skal jeg køre med mig til, for at køre i et eller andet? Jeg ved ikke, men vent lige 2 sekunder, fordi jeg skal lige ned og så lige have solgt noget hvede. Er det dig, der kører, eller er det hamburgeren? Det er dig, der kører. Ja, jeg kører i mig-taskeren. Ja, det kan jeg se. Det må jeg vel også godt, ikke? Jo. Jeg skal ned og hente det der lort, det er ikke for helvede. Triller vi satan nede med. Kør din lortemaskine, mand. Ej, jeg var der en skær. Ej, det er trist. Hvad, kommer du tilbage med noget vogn og sådan noget, Jacob? Jeg skal lige have fat i en traktor, der rent faktisk kan slæve det. Solgte du den anden? Ja. Yeah. Lige nu, der har vi ikke nogen traktor. Jo, jeg kører i den. Det skulle godt gjort, hvis du river den ned. Jeg kører med en fucking bakke, mand. For fanden. Ej, hvor den her vogn her, den kører dårligt. Så jeg kører i vores eneste maskine lige nu, eller hvad? Ja, du kører i den anden den nummer 2. Vi har jo en traktor. Så kom der fremad for helvede, Jørgen. Helvede, Karl Ove. Jeg kan godt mærke, den her traktor, den er ikke glad for at ligge og køre med sådan tunge værktøjer. Og især ikke så hurtigt. Fuck, den er... Fuck, den er ikke glad for... Bare lige vi købte så hurtigt. Står det for hurtigt? Hvad? Hvad? Hvad sagde du? Hvorfor købte vi stort så hurtigt? Ved jeg sgu ikke. Altså, du kender mig, jeg køber altid for stort. Det lort, det spand kan ikke trække op af en fucking bakke, mand. Ej, det er da belastende. Få noget gang i dig, mand. Kom i gang. Slid og slæb slap, mand. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 18, 19 og 20. Ej, jo. Men den bliver glad for den bakke her. Der ryger den ned på 8 igen. 18. Jeg bliver lige nødt til at køre en anden vej rundt, fordi den her maskine, jeg kan ikke kraftedeme ikke trække det. Marken er nærmest høstet. Er den? Ja. Shit. Jeg er lige ved at tage den sidste stræk. Så er det færdigt.
Yeah. Jamen jeg prøver så stille og roligt og småt at få den her traktor til at køre hurtigere. Ej, det er klamt, man. Den skrider med inden hver gang. Bare man ikke engang rører den, man. Så skrider den med inden. Ja, den var lidt tung, den der. Kan jeg godt se. Ja, den der. Jeg parkerer lige det monstrum her. Du har en flismaskine på. Ja. Yeah. Du vil køre flis. Ja, det var det jeg regnede med. Kan den overhovedet tænde flismaskinen? Ja, det tror jeg. Burde den. Jeg kunne være fælde lever der. Det virker. Ja. Når du også gør det her, så virker det. Men har du lagt mærke på den majsæskeren, den holder? Ja. Skal jeg en lille smule for lille vogn, vi har kørt? Bare over og følge resten fra siloen i. Ja, men det gør jeg, og det havde jeg også regnet med. Hvorfor skal vi parkere den her ting? Jeg ved ikke, bare parkere den ind i... Ja, bare parkere det. Bare her. Ja, et med det. Ja, der har du fint ordentligt, ja, jeg ved ikke hvad. Kartofler. Og Der var ikke ret meget i den silo. jeg ved. Ja. Eller så Det bare bliver mig, kun der... 2 gange. Bare mig, der er mongol. Jeg har kørt 2 gange med den. Okay. Har vi ikke råd til traktor egentlig? Det er ikke en, der har heste. Det er ikke en, der har hestekræfter til noget i hvert fald. Vi skal have en, der er større. Vi skal bruge en stor til at køre flis, jo. Yes, lige netop. Fordi den her lille mongolvogn her, den kan ikke trække en ski. Har vi overhovedet en såmaskine? Ja, den står nede ved shoppen. Det er det, kan du købe en lille, der kan trække den? Så er vi fandme ikke råd til det andet. Jeg har fandme taget lån. Jeg har lige taget lån. Og taget lån på $1 million. Det er bare, hvis du gør det. Eller gør det, jeg får penge, så kunne jeg tjene op til noget. Ja, jeg synes, Hvordan fanden er det nu, man Og der er der. Trill afsted for helvede. Bop. Ej, det går langsomt det her jo. Kram langsomt. Hej jo. Der. gå ind på L, så jeg kan putte den. First active separate account for other players. Jeg kan ikke gøre noget. Du kan gøre, hvis du ændrer den der, som det er også for. Nej. Står. First active separate account for other players in administration. Altså den første aktive et eller andet bras. Ja. Med et andet bruger og sådan noget. Det er lort. Det er lort. Den første. Ja. Det er godt set. Det er kun dig, der kan gøre det. Det tror jeg. Ej, hvor skidt, mand. Og nu er der kommet en ny traktor. Jo. Hvordan kan man stemme mig? Ja, den har så også lige et par hestekræfter mere end den her lortespand her har. Men den Tror- larmer også. Ja, det vil jeg gerne tro. Skal vi bytte? Jeg er vinder, når man gør den her. Jamen, fint nok. Jeg er sådan glæde til vognen derovre. Hvad, jeg har vognen herovre nu, så Det er Ja. på vej deroppe af. så skal jeg nok lege mongol.
Ja. Den her ikke, tror jeg med. Hvad er den tunge, eller hvad? At slå op i den der lortbak? Ja, men så kører 20. Hva? Og bare den her. Det kunne den her ikke engang. Kan ikke engang holde stille med den, mand. X. Men hvordan vil du smide 3 ind i maskinen? Det finder jeg ud af. Nå, bare hold vognen der. Hold her. Timber. Ej, trist. Ej, kom der. Ej. Pisse også. Jeg kunne gøre sådan, at det er spiral af account. Ej, hvor trist. Den her kan jeg ikke køre med det. Mads, du bliver nødt til at køre med det, fordi det kan den her ikke. Må jeg lige låne den i traktor engang? Jeg er lige ved at følge den her vogn med bare. Kan vi ikke bytte, så får du Deutschen eller omvendt? Jo. Bare lige kom herover med den så. Ja, men du kan bare tage den. Du bare TP til den. Jeg kommer over til dig nu. Hvad prøver du også på med Deutschen? Jeg vil gerne have haft den til at virke, men det var den ikke helt med på. Ja, jeg har flest efterkræfter nu. Må jeg lige komme fri, Jacob? Hvor fuck skal jeg køre bare det hen? Det skal du bare over det, hvor det billigste henne. Det er billigst i det der et eller andet lortested, ja. Fried Yard. Jeg kører til Vindelvind. Ja, jeg gør det. Nej. Den kan kraftedeme heller ikke. Ej, det er flot. Hvis du tager de der... Kan I skære på den der igen? Jeg kører ned og leger med træ et andet sted, så jeg lige kan få betalt mit lån af. Det er ikke helt god. Hvad koster en større majtasker? 120. Hvad koster det, hvis jeg... Så har jeg, ja. Ikke engang. Kan jeg ikke tælle det? Jacob, kunne du ikke gå ind i settingen og gøre det der? Så vi havde fingerrektor. Mener du skal ind i dine settings og gøre det? Fik du ikke penge der? Ja. Nå, fint nok. Har du fået 20.000 til et eller andet? Ja, det har jeg også. Jeg ved ikke, hvad fanden du vil bruge dem på, men du har fået 20.000. Nej, det gør bare, når vi tjener penge, så kan vi begge to bruge dem. Så jeg også bruger dem. Ej, jeg tror ikke du får noget. Jeg tror kun det er mig, der gør det. Jeg får også. Tror du? Og jeg sælger ting. Ja, det kan godt være. Jeg ved sgu noget, det er meget muligt. Lad mig gætte, du får også penge ind nu. Jeg fik 23. Jeg fik 10. Ja, okay. Så du får mere end mig. Ja, lille batter small. Det er også dig, der bruger flere penge. Ja, nu er jeg jo, husholdersk, eller hvad fanden man kan kalde det. Det er bare sådan, så kan jeg også købe traktor eller sådan noget, hvis der er behov for. Ja. Plus du har en lille banklån jo. Lille, det ligger på 162.000 amerikanske dollar. Men det er også fair nok, du har flest jo. Ja. Vi skal da Men bare... jeg ved dig, må købe maskiner til mig en gang imellem. Ja, det. Jeg tror godt, der er noget gavl i. Bup.
For helvede. Junke. Kartoffelkur. Og så er det sådan noget blomsterværk her nu. Hvor fuck skal vi have det her? Blomsterværk, hvad fuck er det her? Er det kanoler eller hvad? Ja. Det skal... Det er raps, tror jeg. Jeg tror det er... Transport Company. Hvor fuck ligger det henne? Jeg kommer en lille tur. Ja, jamen det gør du bare. Du må hygge dig. Du må da hygge. Har vi den røde stadigvæk traktor? Den bruger jeg hernede. Kan vi bytte? Altså, kan du køre den hernede, hvor jeg holder, så kan vi godt. Jeg skal op til Transport Company. Og det ved jeg ikke, hvor jeg er henne. Det er på... Det ligger modsat hjørne, du er i. Hvor trist, mand. Jeg bliver nødt til at låne den her, fordi jeg skal lige have nogle penge. I need some quick ass Monday. Men når jeg lige har fået smidt det her lortetræ her i, så kan det godt være, at du får lov til at købe en anden en. Det er bare, hvis du gider at køre derop. Ja. Det er bare, fordi jeg kører med vogn på jo. Ja, det er selvfølgelig. Fyldt vogn. Ja. Jamen, hvad hedder det? Vil du være med til at takke af på en, hvad hedder det, YouTube-video? På en lov? YouTube-video. Jeg sætter op til det nu. Det må du sgu tale om. Jamen, så gør jeg det. Jamen, YouTube, vi ses. Husk at like og subscribe. Ja, så vil jeg nok se frem til nogle videoer de næste par dage. Så, adios!